herrer. Som sagt har jeg indkaldt til det her møde, fordi vi skal have en stor snak om, hvordan det her folketing bliver drevet. Vi har mistet en masse penge på det her og en masse våben. Den her krig med Irak må slut. Alle mister liv. Fuck, hvor de skal nakkes. De andre fik det væk! Hurtigt! Go, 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 go!